For at få de her masker, der ligger til hvile på en garnrist over på strikpinden, så tager jeg bare strikpinden igennem alle de her masker. Og det kan godt være lidt svært, hvis det sådan er kommet til at stramme lidt. Men man skal bare sørge for, at man har strikpinden igennem alle maskerne. Sådan her. Og det bliver man ved hele omgangen rundt. Nu har jeg taget strikpinden igennem alle maskerne, og så kan jeg dreje den her tråd igennem. Så har jeg ikke brug for den mere. Sådan der. Og så har du maskerne på pinden igen. Jeg har sat mine ærmemasker, der var til hvile, tilbage på en rundpind. Og nu skal jeg samle masker op. Og det gør jeg i de masker, som jeg tidligere slog op med lykkeopslag til at danne et ærmegab. Så jeg tager min garntråd og holder den i min højre hånd med et godt stykke af tråden hængende her. Så tager jeg min højre strikpind og tager maskerne, skal vi se. Sådan her. Så tager jeg min højre pind ned i en af de her masker og henter tråden og ud igen og tager den på pinden. Og på den måde så samler man masker op. Og det skal du gøre så mange gange, som der nu står i opskriften. Så kan man bare strikke videre på armmaskerne, ligesom der står i opskriften. Nu har jeg strikket en omgang. Så jeg strikker den sidste maske på armmaskerne, og så kommer jeg til de 2 masker, som jeg slog op. Og så strikker jeg bare videre. Og så skal jeg sætte en maskemarkør midt mellem de maskerne, jeg slog op. Og så strikker man videre. Og så skal man bare strikke rundt, så længe som der står i opskriften. Så skal man bare huske at stramme i den her tråd. Sådan der. Og så skal man ikke tænke på, at der kommer måske nogle hul her. Men det skal man ikke tænke på, for det kan man lave til sidst, når man hæfter ender. Nu skal jeg strikke indtegninger, og det gør jeg ved at strikke 2 masker ret sammen. Så i stedet for at strikke en maske, så strikker jeg 2 masker sammen ved at tage højre pind i den anden maske igennem begge maskerne, henter tråden og ud igen. Og på den måde så har jeg strikket 2 masker om til en maske. Nu har jeg strikket de indtegninger, jeg skal strikke. Og jeg er kommet til min omgangsbegyndelse igen. Og jeg skal nu strikke rib. Og det gør jeg ved at strikke anden hver ret og vrang, ligesom når jeg strikkede rib førhen. Og det gør man bare hele omgangen rundt, og i så mange omgange, som der nu står i opskriften. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som der står, og jeg skal til at lukke af. Så fra omgangens begyndelse strikker jeg en ret og en vrang. Man skal altid strikke 2 masker, og så skal man tage sin venstre strikpind, hente den første maske og trække den over den anden maske. Så strikker jeg en maske mere, og man skal strikke ret, når det er en ret maske, og vrang, når det er en vrang maske. Og så skal man lukke af på den her måde. Ligesom man lukkede af tidligere. Nu har jeg lukket af hele omgangen. Så jeg trækker den anden sidste maske over her, og så er jeg en maske tilbage. Så kan jeg tage min strikpind ud, og så kan jeg bryde garnet. Så trækker jeg garnet ind i den her lykke og strammer til. Og så strikker jeg det andet armet på den samme måde. Nu skal man hæfte de her løse ender. Og det gør jeg ved hjælp af en ølnål. Og jeg tager tråden på ølnålen
Sådan her. Og så det første jeg gør, det er at sy den igennem den her maske. Fordi man kan se, at der er kommet sådan en lille hak her. Så jeg syr den igennem på den her side. Og så kan man se, at den bliver lidt flottere. Og det der er vigtigt, det er, at man gør det på indersiden af trøjen. Sådan at man ikke vil se, der hvor man har hæftet inden. Så her er indersiden. Så det jeg gør, det er at sy min tråd lidt ned igennem trøjen, eller den her ribkant. Sådan at jeg får tråden her lidt op, skal man sige. Lidt på indersiden her, så man kan ikke se det på den ydersiden. Og så tager jeg bare og først laver en løkke, sådan her. Og så tager jeg tråden 2 gange igennem den her. Sådan her. Så strammer jeg til. Og så tager jeg min ølnål af. Og så slår jeg en almindelig knude. Og så kan man bryde garnet. Og så er den ende hæftet, og man kan ikke se det på ydersiden af trøjen. Når man skal hæfte enderne fra halsen, så er det vigtigt at huske på, at man skal ikke gøre det på indersiden. Fordi når man har trøjen på, og man folder halsen ned, så vil det der i indersiden være ydersiden. Så man skal faktisk hæfte den her tråd på ydersiden her. Så man ikke kan se den, når man har trøjen på, sådan her. Når man har strikket armene, så har der måske kommet sådan et hul her på begge sider. Og det kan man lige lave ved at folde trøjen ud. Sådan her. Og så kan man lige tage den her tråd, man havde fra når man slog maskerne op og startede at strikke, til at sy det her hul sammen. Og det gør man også bare med en ølnål. Og syr forsigtigt de her. Det skal ikke være for stramt, fordi så kan man godt se, at man har syet det. Men man syr bare lige så forsigtigt det her hul sammen. Og det gør man på begge sider af trøjen. Og hvis din tråd er for kort, kan man bare tage en anden tråd af det garn, man har tilbage, efter man har strikket trøjen. Og så hæfter man også bare den her tråd, ligesom man har gjort med de andre tråde. Og så vil man nemlig undgå det hul, der bliver lavet sådan her.